russer? Kan du ikke finde vej til juridisk? Kan jeg heller ikke, men jeg kan hjælpe dig med at lede lidt. Og hvis Henrik Køge Olsen snakker lidt for meget om latex, kan du altid komme hen bare for at sidde lidt. Og være tutor, det er så fyldt med ansvar. Må ikke glemme dem ansøgning, det handler. Så til spørgsmålet, kan du være tutor? Siger lige så pænt, ja tak du, det kan jeg. Jeg er sygt god til at logge på EduRoam, Brightspace, mit studie og Wise Flow. Og jeg kan vise jer min yndlingsrusser, hvordan man vinder nummer 1 hytteturshow. Giv mig årets rusdans, så jeg fyrer den af. Kan være sikker på, at jeg hakker øl i tykke lag. Hvis der er et sted, man skulle være lige nu, så det her. Er du rus her? Det er super. Kigger på mig, som om jeg måske kunne blive din tutor. Men ro på, når de hører det her, er jeg rimelig sikker på, at russex synes det kunne være rimelig lækkert. Er du rus her? Det er super. Kigger på mig, som om jeg måske kunne blive din tutor. Men ro på, når de hører det her, er jeg rimelig sikker på, at russex synes det kunne være rimelig lækkert. Lad mig lave et sjovt navn til en bar på en hyttetur. Spiller brætspil på en plæne, jeg er en hyggemor. Og du kunne komme og hakke øl med mig, eller blive op og spise en natmadspøl med mig. Og bare rolig, min håndtering er en kost, det er utrolig. Så når det sejler efter festen, skår jeg 12 i tutor-testen. Når jeg svinger den i hjørnerne, som bare det her personligt. Kunne ikke brodere tutor på en hat, eller løbe en tur og stave det på en app. Så jeg forsøger med en lille melodi. Min eneste anden idé var at få det stadig på en tattoo. Men nu er det tid til at sige farvel. Vent lidt, det er jo løgn, for vi ses igen. Tutor med var det den 10. april. I kan send invitationen til min AO-postmail. Er du rus her? Det er super. Kigger på mig, som om jeg måske kunne blive din tutor. Men ro på, når de hører det her, er jeg rimelig sikker på, at russex synes det kunne være rimelig lækkert. Er du rus her? Det er super. Kigger på mig, som om jeg måske kunne blive din tutor. Men ro på, når de hører det her, er jeg rimelig sikker på, at russex synes det kunne være rimelig lækkert.